Hej og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er Paskrap. I dag fortsætter jeg med min Young Journal. Jeg zoomer lige en lille smule ud. Skal lige se, er der rodet her? Men jeg fortsætter min Young Journal. Og det er Louise Heisels digitale kit, som hedder Christmas Eve. Der er to slags. Der er både den, hvor der er ephemera, eller hvad det er, hun kalder dem. Det er sådan noget som sådan noget her. Den slags ephemera. Nu har jeg bare selv klippet den ud. Og så er der så de hele papirer. Og der vil jeg komme lidt langt. Så har jeg lige taget den her fra en serviet. For at lave et andet sjov. Og den her, den er også ny. Den var også fra i går af. Eller fra sidst. Så vi er da kommet rimelig langt ind i den, synes jeg da. Det hjælper på det. Det hjælper rigtig, rigtig meget på det nu, synes jeg. Det er jo dejligt. Så lad os se, hvor langt vi er kommet her. Og så har jeg lige lagt nogle, sådan nogle her ind, hvor det er, at jeg tænker, at det er noget, jeg godt vil have lige der. Og så har jeg lavet lidt at være her. Det er ikke noget, som der ligger fast. Det her, det sidste her, det er simpelthen bare noget, som jeg har fundet frem, jeg godt vil hænge på. Og det er jo så bare sådan. Vi lægger lige den der væk. Og her har vi så også lavet en lille smule. Det her, det er også hendes ephemera. Og jeg kan gå ind på hendes Etsy, der hedder 3xwetzy.com. Og så går I bare ind og slår Louise Heisel op. Nu røg min stol helt ned, kan jeg se. Så er det bare tippet sådan noget. Ja, så kan jeg også lige sætte mig ordentligt. Okay. Så går vi i gang. Jeg har besluttet mig for, at jeg skal have nogle flere af de her blonde kanter for neden. Og der har jeg simpelthen lagt en gul sæd. Eller gul sæd, hedder det. Nede for neden her. Så hvis vi fjerner den. Og så finder vi lige de der blonde noget. Og det er det her krølleblonde. Jeg har lige min telefon her, så jeg kan se, hvor lang tid vi har igen. Så der, jeg tager lige en saks her. Sådan. Så tager jeg bare mit bogbinder lige. Og så lægger jeg det på kanten her. Et lille ekstra lag mere her. Sådan der. Det er svært at putte på, fordi det krøller sådan. Jeg tror, jeg nogenlunde har den nu. Men igen, så kan man altid lige kigge på den anden side. Men det kunne man så ikke. Så falder det bare af. Okay, lad os prøve at gøre sådan her så. Det hjælper ikke. Så skal jeg sætte sig fast herovre. Det skal vi ikke have noget af. Sådan der. Så imens det her det lige sidder her og tørrer lidt, så kan de tage en kop tom kaffe. Skål! Sådan der. Så skulle det gerne sidde lige i skabet. Vi finder den næste hov. Vi skal lige have den her ind på plads her. Så skal den her lige klippes til. Så der. Godt. Så finder vi den næste side. Og det var her. Sådan der. Og der står så meget blonde på kanten. Må undskyld, men min næse er en lille smule tilstoppet i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg er ikke syg eller noget. Og heller ikke forkølet. Det er noget mærkeligt noget. Og igen, jeg putter lige en på her. Jeg kunne også godt bare have puttet lige en på, på selve blonden. Jeg synes, jeg har bedre føling, når det er, det sidder på papiret allerede.
Og så viser vi bare ned på det. Det var en sådan blod tørst, det kan jeg høre. Så. Sådan der. Det sidder godt nok ikke helt lige, men jeg tænker, det er lidt lige meget. Sådan der. Vi tager den næste. Det var her, så der skal vi lige den der væk her. Så løber den bare lige herop. Der. Og så kan I også se nogle af idéerne, jeg har. Jeg sad jo her i går og prøvede at fumle og famle, og det har jeg gjort lige siden vi startede her. Med hvad jeg skulle have i. Men så tænkte jeg, nej, nu gør vi sådan, som jeg plejer. Jeg syr den ind, og så lægger jeg lige nogle ting ind, og hvor der jeg tænker, sådan kan det være. Men om det bliver sådan, det er jo ikke sikkert jo. Det er slet ikke sikkert. Vi kan jo nå det. Ændre mening flere gange nu. Eller lave en anden og bedre udgave af det, jeg har lavet. Så det er slet ikke sikkert noget af det. Men det er jo fordi, jeg har lavet den der bog der, hvor der jeg har lavet som en idébog. Og der har jeg jo bare lagt dem ind i min bog. Sådan der. Sådan så jeg kan slå op og sige, nå, undskyld. For at sige, nå ja, det var sådan, jeg gjorde sådan og sådan og sådan. Jo. Den går ikke helt hen til kanten. Vi river lige lidt i den, og de holder lidt ekstra. Sådan der. Sådan. Og så tager vi her. Det var godt nok tidligt, at vi lige tog ind igen. Nå, vi gør det. Eller hvad? Jeg tror, vi springer den derovre. Jeg har stedet for at lægge blonden her, så tror jeg, at jeg lægger blonden der. Lucy, du tiger stille. Nej, Lucy. Eller, hvor er vi ligger blot den her, i stedet for. Fordi skal vi stadig have den på, det han, hvor jeg ellers pillede papiret i. Så i stedet for her, så tager vi den der. Undskyld. Og så klipper vi lige her. Sådan der. Yes. Og så vil jeg have blonden der. Men jeg tænker, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har lagt den der, men vi lader den lige ligge. lad os se. Der skulle jeg rykke de to her om på den her side her i stedet for. Ja, det er vi spørgsmål altid. Lad på den på her. Som sagt, det evige spørgsmål, det er altid, hvad skal man gøre? Og hvordan gør man det bedst? Og hvordan vil det blive modtaget? Det er hele tiden HBO.
det gider jeg ikke rigtigt. Jamen jeg siger, jamen, så gør jeg sådan. Fordi måske virker det for mig, men måske ikke for dig. Man ved det aldrig, før man har prøvet. Så det er jo bare at prøve sig frem med ting. Og hvad kan man godt lide, og hvad kan man ikke lide. Lidt højere op, sådan der. Så. Lad os se på den anden side her. Fantastisk. Fantastisk, fantastisk. Det skulle bare have været oppe i toppen i stedet for det der. Nå, lad os se. Der bunden ser fint ud nu. Det kan jeg godt lide. Det er fordi, jeg vil ikke rigtig bruge så meget på her. Fordi vi har den her kant, som vi har her. Jeg skal også putte lidt op for oven her. Så det bliver så kedeligt at se på, ikke? Og ja, jeg fik også syet den her færdig på. Men jeg har ikke fået puttet det der, jeg glæder lige ud på endnu. Jeg kan ikke huske, hvor jeg lagt det. Nej, undskyld. Undskyld mange gange. Men det er morgen. Jeg gik tidligere gang i dag. Nå, lad os se her. Yes. Sådan der. Yes, yes. Ja, skulle vi lave sådan en her? Vi lægger lige den der op til her. Og vi har også stadig den her. Jeg tænker, vi skal have inde bagved. Hernede bagved. Fordi vi havde jo lavet den anden her. Hvor bliver den egentlig? Den er så her. Tror jeg. Ja. Nu kan jeg slet ikke finde den. Nå, den var der. Jeg tænker, at vi skal have den her bag ved et eller andet sted. Men ikke derpå, fordi der var den anden jo på os. Eller hvad? Det kan man ikke gå på. Den er jo for stor også her, jo. Det er jo klart. Den er for stor den anden sted. Det er jo et godt spørgsmål, hvor vi skal sætte den hen. Fordi nu har jeg jo lagt alle mine idéer ind her. Jeg tror, i stedet for den her, så tager vi den her. Sådan der. Yes, det gør vi. Så fjerner jeg den her. Og dog, fordi den kan jo godt være... på, eller måske bagpå, hvor det er, jeg skriver, den lægger vi lige der. Vi kom hertil. Og der har jeg taget et stykke af min bog, min limbog. Så vi har den her. Og jeg skal lige have sat på den her. Gået 14 minutter, det er fint nok. Ej, jeg kender ikke det, når der er, at man først er startet med at... Og okay, så kan man bare slet ikke holde op igen. Nå, nu er den lidt rustik herude, så bliver vi også nødt til lige at gøre det over på den anden side. Hvis jeg skulle få min lineal, så går jeg her. Så vi gør bare sådan her.
Det er ikke lige så nemt. Nå, det bliver sådan der. Så. Så bukker vi den her. På midten cirka. Kom nu. Vi skal jo gerne passe også med, med her. Kan de bruge den her? Sådan der, så finder vi. Sådan der. Og så tager vi og folder ned her på midten. Og det gør vi også herover. Der er en kat, der laver blade, kan jeg høre. To lommer der. Sådan der. Nej, det skulle den her vej jo. Så har jeg bukket den forkert. Vi tager lige en ny, ikke? Og så tror jeg faktisk, jeg tager et karton i stedet for. Ja, det gør vi. Lad os se, hvad vi har her. Vi kan måske tage den her. Og tager vi altså lige mine skærer her. Jeg lægger lige den her op her. Og ser. Jeg tror, vi går efter bogen her. Jeg ser her. Sådan der. Så har vi lige et stykke der. Og så har vi det her til. Sådan der. Undskyld. Og så falser vi den her på midten. Og det vi gør, det er, at vi gør sådan her. Ja. Så falser vi den også på den anden midte. Så bukker vi den den her vej her. Den her vej. Og så kunne jeg også lige se, at den ikke er helt på midten. Så vi skal lige af her. Jeg vil helst gerne have det af. Så lige som muligt. Nå, så skal vi plukke den her ned her. Så jeg tænker, at vi tager på det hjørne her, og så bare der. Og der falser vi. Sådan der. På den anden side skal vi have så gjort den lidt mindre,
Så vi tager den dertil, tror jeg. Dertil cirka. Ja. Så passer vi derfra og ned til kanten der. Sådan der. Og bare til højre. Så har vi en lomme der og en lomme der. Det er rigtig fint. Og den bukker så op sådan her. På den anden side skal vi så have gjort nogenlunde det samme. Så der siger vi denne her over. Så har vi noget her. Og det skal være på midten af. Der. Sådan der. Og på den anden side tager vi lidt højere op. Sådan der. Og der bukker vi selvfølgelig også. Så vi har den sådan der. Oh, den vej. Og så har vi den sådan. Lad os lige klippe noget af det her i. Det gør vi bare med en saks. Det er fint nok. Så har vi den her. Den vej. Sådan der. Og sende på den anden side. Det kan vi ikke gøre, nej. Så kan man stadig ikke se kanten der. Så bliver vi nødt til at skære den over her. Undskyld. Den her kant bliver nødt til at være længere nede. Hvor har jeg bukningen der? Så har vi den bare det nødt til. Det er okay. Skidt pyt med det. Det er pænt. Vi gør bare sådan her. Jeg klipper lige noget af det der. Jeg synes, jeg skal have noget i. Sådan der. Og sådan der. Ja, det var bedre. Det blev meget, meget bedre lige pludselig her. Så klipper vi bare lige noget af kanterne af. Så kan vi lige så godt, så kan vi bruge det til andet. Sådan. Skål i kaffe. Og hvor lang tid har vi brugt? Minutter. Super. Så vil jeg lige på dem her. Kender I det, når jeg har din på fingrene, og så klør det bare i ansigtet. Jeg vil ikke lige klippe for meget herovre, kan jeg se. Men det går nok altså. Sådan der. Og så tager vi lige en lille klips. Det har vi her. Vi har noget guld. Skal det være en guldklips? Det har vi her. Sådan der. Sådan der. Yes. Og så har vi vel stadig nogle af de der. Lad os se.
Det er, vi kan sagtens bruge den her også. Bare lige et andet sted. Jeg skal jo ikke lige se, om jeg har været helt ude for rækkevidde, når jeg har gjort det her noget. Nej, nej. Okay, jeg kan godt se, hvad det er, jeg har lavet. Super. Så hopper jeg ned her. Lad os så se. Vi havde lagt dem herover. Der kommer en stormiser. Hanske. Hanske. Han var stor. Han er rigtig, rigtig stor. I forhold til den lille. Sådan der. Hvad vi lige skulle have limet siderne sammen, så det bliver til lommer. De her. Jeg skal jo gerne lime sammen her. Men ikke sammen og sammen. Så kunne man selvfølgelig sætte noget i hjørnet her, men det synes jeg heller ikke om. Sådan der. Så bliver det til en lomme her. Og en lomme der. Sådan der. Og så når vi putter den her på, så kan vi så også sætte noget bag i. Så kan vi putte en billet ind bag i her. Der. Eller måske den her. Der er lidt grøn på. Og juletræer. Sådan der. Ja. Og her, der kan vi putte den ind bag det. Sådan der. Det passer meget godt. Rockerfælder. Og så er der en billet. skal vi putte et eller andet på her måske? Udover den der. Lad mig kigge. Den er jo lidt dum, den her. Den skal ikke på. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, den er mærkelig, den her. Den jeg fik lavet. Jeg må vise, at vi putter den lidt længere ind. Det blev lidt bedre. Super. Så får den lov til at være der. Ja. Så kunne man måske lige prøve et ekstra dims ind under her måske. Sådan der. Ja, så kunne vi måske lige putte det her på. Det var så her. Og hvor er det der? Havde jo den der. Så er den nok røget ned, og så har katten larmet i dig. Stand still, jeg kigger lige herned. To sider. Den er røget ned i skrækkerne her. Den kender ikke sådan ud. Jeg kan ikke se de mile samtale her. Øv da.
Det er det rigtige jo. Lad os lige kigge her, om vi ikke har sat den herover måske. Det er det måske under bunken her. Lad os lige kigge der. Det kunne jeg også godt have. Så ved jeg det, at jeg har lagt den herover måske. Nej. Heller ikke. Her i var den mørkt ikke. Det var blødt. Jeg kigger lige over på den anden side her. Der var din næse mere her, jeg tænkte, vi lige skulle også bruge. Der var den. Puha. Hui. Jeg kunne godt lige se i øjnene, at jeg skulle ud og have mig en ny. Oh, ja. Det er så irriterende, at den slukker. En halv time. Så det kunne vi gøre her, ja. Bare lige for lige at få lidt med det jo. Så vi nogenlunde har det ens alle steder jo. Sådan der. Yes, det gør vi så også lige her. Ej, fordi jeg sætter med den næste. Fint. Og det var så den halve time. Så her. Yes, godt. Så kigger vi her. Jeg har puttet en klip på her. Og puttet en dims under her. Og den her, det er sådan en... der skal ikke smide ned i. Det er sådan en, der kan foldes ud her, så der en... Så man laver en ekstra lille lomme her. Så jeg tænker, at nu vi lige har fået gang i det der karton der, så finder vi lige det, der var tilbage her. Og så skærer vi den her fine kant af her. Den kan vi nok altså bruge til et eller andet på den tidspunkt. Hov, og det her papir her. Det er altså Prima Marketing, det hedder også Christmas in the Country Collection, Most Wonderful Time of the Year. Og det har et nummer, der hedder 99-52-32. Ja, så tager vi lige den her, og så laver vi den på et eller andet fint nok. Ned til den der kant, det der. Super. Den her kant her. Sådan der. Lad os se, hvor bred er den så. Så laver vi den lige lidt smallere. Den hedder 10 cm. Sådan der. Det kan vi også bruge til andet. Så kan vi her på 5 cm, der kan vi lige false. Sådan der. Nej, hvorfor gjorde nu det? Det var ikke det, vi skulle false. Det var altså lige det her. Ej. Nå, jamen, så kan vi bruge det til noget andet på et andet tidspunkt. Så bliver det ikke der. Lad os tage en bog. Vi skal også have den her på her. Men vi kan også rigtig have noget inden under. Det tager vi lige først, tænker jeg. Lad os lige se her.
Jeg har lidt på det der græn der. Fordi jeg tager med den der næse der. Jeg klipper bare sådan nogle lunde lige til her. Bare lige sådan. Men hvad, jeg har faktisk sådan holes her, jeg har fået i... Ja, jeg har fået med, når jeg har købt nogle ting. Jobber smag. Det kan jeg godt lide. De der små krankogler, der sidder nede på neden her. Sådan der. Den der glemmer vi. Faldt ned på gulvet. Så lige må vi lige den her på hernede. Hvor skal sådan her? Fordi så har vi den der baggrund der. Det er bare lige næste far til her. Fordi så tænker jeg, så kan vi have det inde i den der lomme der. Så står der godt nok, at vi skal lige med sammen, men det gør vi ikke. Vi limer dem ikke sammen. Det var det irriterende. Med det der. Nu trykker jeg lidt på skærmen. Ja, skulle vi så ikke også lige tage lidt lidt tekst med, bare fordi jeg kan. Vi laver lige sådan en lille collage her. Sådan der. Lad os lige lime dem på. Og der er det meget vigtigt, at man kommer ud i alle hjørner. Jeg kunne selvfølgelig også bare have taget noget dekopagelim. Og sådan noget har jeg jo også. Og så laver jeg snart en test med alle de der mange lime. Hallo jeg. Jeg har købt en masse endnumne, fordi jeg vil lave sådan en lille test med, hvad der er godt og hvad der ikke er godt. Sådan der.
Og så tager vi den her lige med på. Sådan der. Og lad os se, hvad kan vi ellers putte på her. Jeg har noget for noget grønt noget. Det er for hendes kit. Jeg har fat noget her. Og min håndvasken plopper. Det er til at blive idiot af. Nu er jeg altså undskyld. Ja. Det skal det. Så limer vi også lige den på. Og den, jeg prøver bare min bobbin alene. Selvom jeg burde bruge en limestift eller en limestol måske. Sådan der. Næste udskab. Sådan der. Nu tager jeg en limestift. Og tager bare den gule her fra Rema. Jeg rører lidt op i det her rod her. Sådan der. Han skal lige vende den her vej her. Og vi skal gøre det endelig forsigtigt. Også når vi skal have taget ham af. Der. Og det her, det var så bare for en serviet. Jeg skal tage en pensel her. Bare lige få opglat den helt ud. Sådan der. Super. Og herinde under var ikke noget lige, altså. Der tager vi bare lige den her. Tag bare fingrene. Og du er ud. Sådan der. Han blev da fin. Super. Så skal vi bare lige hurtigt have puttet et eller andet på den lomme der. Og få den på et eller andet smart. Så han kan lige komme ind her. Good. Ellers skal den her komme ind herovre. Der skal den her være. Sådan der. Lægger vi den lige der. Sådan der. Og hvad skal vi så putte på? Hvad skal vi putte på? Jeg synes, vi skal have noget rødt blonde på. Herude. Der. Vi klipper det lige af. Sådan der. Og så tænker jeg, at der skal være noget af det her. Her.
ikke lige så meget der, men tre stykker. Bare sådan, så vi har det røde, der går igen. Vi kan også lige tage en enkelt her, eller to. Vi tager tre. Sådan der. Der. Og hvad skal vi så ellers på? Så vi gør det her. Lad os se. Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre? Lad os lige prøve at tjekke det her ud. Om det kan lade sig gøre her. Det bliver sgu nok for hårdt. Det tror jeg, vi drøber. Lad os se her. Hvad har vi hernede under? Der har jeg jo stadig lidt forskelligt. Og her var der noget. Lad os lige tage det fra her. Sådan der. Og jeg kan ikke huske, hvem der har lavet det her. Der må jeg altså lige bære over med mig. Jeg skal prøve at se, om jeg kan huske det. Det under filmen. Ellers må jeg lige spørge igen. Så skal jeg nok gå ind og se, hvem det er. Fordi jeg har jo downloadet det jo. Jeg har købt det inde på et. Det er 58 minutter endnu. Super. Ja, vi kan putte den på der. Men først skal vi lige have givet det noget svært. Ellers kan jeg ikke lide det. Det er alt for vidt til mig. Så begynder det snart at ligne noget her, som jeg kan lide. Sådan, og så tager vi lige kanterne her. Giver det lidt ekstra, så det får lidt mere kontrast. Lad os lige se, om noget af det grønne måske passer til det her grønne her. Det kunne være lidt fedt. Det er som vi selv har farvet, tænker jeg. Det kan godt gå an. Super, lad os lige prøve at tage noget af det her grønne her. Og se om vi kan finde plads til noget af det her.
Det er jo lige her. Og det vil selvfølgelig lige vende den rigtige vej. Hvis vi nu lægger den ned til her, så kunne vi måske putte noget grønt bagved. Sådan der. Ind under her. Se, det kan vi godt gøre. Lad os gøre det. Jeg skal bare lige klippe til. Der. Sådan der. Så i stedet for rød der, så tror jeg, at det er tre grønne der i stedet for. Sådan, så det kommer til at matche. Og nu skal vi snart stoppe, kan jeg se. Ja, vi filmer stadig. Jeg bliver nødt til at stå op og filme nu. Så jeg kan holde øje med, hvornår vi... ja, hvornår telefonen stopper. Jeg klipper bare lige noget af det af. Så vi ikke har... det hele på her. Så vi den vej, så det er herude. Det er oppe. Vi skal putte det på. Og den skal vende så. Nej, det var rigtigt. Sådan der. Og jeg sætter mig lige ned, mens vi lige gør det her. Sådan der. Så langt ud mod kanten som muligt. Så ser der lige meget på hver sin side. Det er der næsten her. Sådan der. Der. Så tager vi den der ind over her. Ej, det bliver flot det der. Så tager vi her. Men jeg kan miste, at jeg kan se. Det kan I ikke. Nu tager jeg den ned på gulvet. Nå, men jeg putter planten på. Sådan der. Den sætter vi lige på her. Lige meget vi bare fast her. Det er godt nok, at jeg klipper noget af toppen, men det gør vi bagefter. Sådan der. Og så tager vi lige her. Og lige med. Det her. Og ned der. Og så lige i midten her. Sådan der. Og vi skal kigge på tiden her. Sådan der. Håber vi kan godt nå det. 6 minutter nu. Vi limer lige de her blomster. Herovre. Der. Undskyld. Sådan der. Åh, så kan den jo ikke komme ind under mere. Det var det, den skulle, Pia. Nå, skidt fyldt med det. Jeg finder 2 små tags, vi kan putte på der i stedet for. Lige kan komme ind under her. Jeg tror det ikke, men lad os prøve. Det kunne de godt. Super. Super duper. Lad os se her. Tag lige dem der væk, og så tager vi dem her i stedet for. Der. Sådan der. Så kan vi putte dem op under her.
sådan der. Super. Super, super, super. Hvor er det godt. Og så den her blonde på her. Nu skal vi sætte den ud til kanten der. Så vi sætter den ud til kanten her. Og lad os lige kigge, om vi har mere tid. Det har vi. Super. Måske den grønne kant nederst her. Og så den røde ovenpå her. Det kan man også gøre. Det gør vi. Men vi vender den bare op sådan her. Så vi lige tager den grønne på først. Vi limer bare ud over det hele her. Godt med lim på ud over det hele. Så vi den grønne på her. Helt ud til kanten. Ja. Vi putter lige lidt ekstra lim her på. Bare fordi vi kan. Det var da utroligt, det bliver ved med at falde af her. Sådan der. Kan du være så putte den røde på her. Sådan der. Sådan. Færdig. Det var det for i dag. Vi fik også noget en del her. Så det var rigtig godt. Vi kan bare have lavet det der i morgen. Eller en anden dag. Kan I nu have en rigtig dejlig dag. Pas på jer selv derude. Og hvis du ikke allerede er abonnent på kanalen, så hernede under. Der kan du trykke. Og så hvad hedder det? Kan du trykke der, så kan du også trykke på klokken ved siden af. Og så får du så en besked for hver eneste gang, at jeg lægger noget op på YouTube. Men ha' en dejlig dag. Vi ses. Hej.